Trump har været i England. Ja, hvordan tror I, den engelske befolkning tog imod ham i England? Det var noget, de overvejede at fejre med et lysbilledshow eller sådan noget, kunne man godt forestille sig. Ja, nu kommer jeg lidt til at afsløre det. Og jeg vidste det også, det havde jeg set. Det havde du set? Ja. For jeg synes, de var ret kreative. Ja, men britterne er jo generelt virkelig gode til at være super grineren træls. Ja. Altså, var det ikke også, da han var op i Skotland, og så havde de, hvad fanden var det, der var nogen, der havde lavet noget foran hans golfbane, der havde de skrevet et eller andet ude på græsset foran og sådan noget. Jeg synes generelt, britter, de er ret gode til at være sådan obnoxious. Ja. Var der ikke nogen, der satte sådan en platte op på en bænk eller sådan noget, hvor der stod en gave fra min bedste ven Epstein eller et eller andet? Ja, så det var sådan på hans golfklub. Ja. Men det er jo det, de har gjort her også. Der er jo nogen, der, som i øvrigt er blevet anholdt efterfølgende, har... Anholdt? Ja, fordi du må ikke bare... For at være for sjov. Ja, være så grineren. De projekterede et billede af Donald Trump og Jeffrey Epstein op på Windsor Castle. Ja! Jeg synes, det er fedt. Det minder meget om det der lysshow, der er i Disneyland sent om aftenen. Der gør de også sådan noget der. Bare mere Mickey Mouse. Ja, okay. Jeg synes det, jeg kan godt lide selve grundideen, ikke? I at altså bare et lysbillede foredrag omkring alt, hvad du har gjort forkert nogensinde. Med alle statsledere, når de kommer på besøg. Altså, Christiansborg har jo ret gode vægge. Bare ud med overhead-projektoren, og så er i gang, du. Ja. Lige præcis. Så bare, du ved, Lars Løkke med alle fadølene. Ej, okay, hvem skulle så op på den? Det er godt. Så er Macron her, så er det bare... Ja. Det er mig, der ser lysbilledet lyd. Så den der losing, han får sin dame der. Ja. Sådan en dame der. Nej, af sin dame der. Hans kone. En dame. Hun er ret gammel, det er en dame. Der er da ikke noget i vejen med at være ældre end sin kæreste. Hun slår... Det er faktisk okay. Hun slår altså rigtig hårdt. Ikke hvis man er en dame, jo. Nej. Hun slår næsten lige så hårdt, som en mand, har jeg hørt i hvert fald. Nej. Ja, der er noget der. Man kan altså godt være en lidt maskulin kvinde, uden der er noget i vejen med det. Det kan man. Ja. De er rimelig pissed over det. Også fordi, at Prince Andrew... Altså, hvem er pist? Der er rigtig mange britter, der er rimelig pissed over, at Donald Trump er der. Nå, okay, men alle synes, det er grineren, det der, ikke? Jo, det synes folk er fedt. Det er folk helt op over. Næsten alle. Næsten alle. Ja. Ikke dem, der bestemmer. Fordi de prøver ligesom lidt at fedt for ham og sådan noget, ikke? Det er jo sådan lidt man kan sige, der er dobbeltretsdilemma i det, som jo er ham der Prince Andrew, jo blev kylet ud på rå albuer af kongehuset, fordi han jo også har været til en del Epstein-fester. Ja. Og nu står kongen og du ved, fedter med Trump og alt det der. Og bare så alle er med, hvad var det, der var problemet? Det er bare, hvis alle ikke har informationerne. Altså, hvorfor må man ikke gå til fest med Jeffrey Epstein? Jeg skulle spørge for Pelle. Han vil gerne vide, hvad det er gået på. Ja, jamen jeg er selv fra Lolland, så jeg kender godt det der. En pædofil ø, det ligger mig meget nært. Okay, så du mener Epstein Island og Lolland næsten det samme? Nej, det er det. Det er nemmere at komme til Lolland. Også nemmere at flygte. Jo. Noget andet, de også projekterede op, det var jo hans fødselsdagskort, Trumps fødselsdagskort til Epstein. Og det har jeg godt set. Ja, det smækkede de også lige op. Det ser sådan her ud. Det er sgu da også sjovt. Det er da vildt sjovt. Er det sjovt? Ja, det er da lidt sjovt, at hans underskrift så ligner noget tiskonhår. Altså. Ja. Der sidder lidt skævt til gengæld. Ja. Det er jo den tegning, han aldrig har skrevet. Ikke? Jo, det siger han, den har han sgu ikke tegnet. Han siger, at starten med at sige, at han aldrig har tegnet. Så var der ret mange, der ligesom fandt nogle tegninger. Grav har faktisk fat i en detalje, som er rigtig. Prøv lige at sige det igen. Ja, han har aldrig skrevet en tegning, har han sagt. Ja. Hvad? Han har aldrig skrevet en tegning? Jeg har aldrig skrevet en tegning. Det er nemlig rigtigt. Jeg har aldrig skrevet en tegning. Ja. Citat, den amerikanske præsident. Mens han stiller sin fadøl ovenpå den røde knap, der sender atomvåben afsted. De siger jo, at den er falsk, ikke? Jo. Og det er ikke noget med det at gøre. Og det er slet ikke hans underskrift. Jeg ved ikke, hvor I står på den. Det ligner den.
Altså, jeg har taget nogle billeder med. Billeder? Så kan I... Bedre lige frem. Billeder? Så billeder? Der er nok en, der er fra Sjælland der, hva'? Billeder. Nej, det er lige meget. Jeg har taget nogle billeder. Nå, sådan nogen. Så ved jeg, hvad det er. Det må jeg tage med. Hans underskrifter. Der kan man jo se, den øverste, den er fra Epstein. Og det er nogle andre, det er fra nogle andre. Så kan man jo sige, nej, det er jo ikke det samme. Ej, der står heller ikke Donald Trump der nederst. Ej, der står Jacob Tornhøj der, ikke? Ja. Hvis det øverste skal ligne noget tiskonehår, så det nederste ligner Ole Ernsts øjenbryn. Det er alt for langt at stikke i avertusagtigt. Det er slet ikke hans. Jamen, det er faktisk lidt sjovt. Den har jo ændret sig i 2025. Kan vide, om det var, fordi han måske godt vidste, at han har underskrevet nogle ting, som ikke skal se dagens lys. Men det er jo også fordi, det er jo hele hans navn. De andre, det er jo kun fornavnet. Det er bare Donald. Nå, ja. Ja. Men har du ikke selv prøvet det der med, altså sådan lige op til stormesterpremieren der, så havde du så ikke også derhjemme og lige øvet din autograf? Så når de kommer på mandag Mikkel, og alle sammen bare ved, så skriver du, skal det være Mikkel jeg Klint? lavede sådan nogle visitkort, hvor jeg tegnede nøgne kvinder, som jeg gav ud til børn, jeg mødte. Ved du, nej. Ja, og Ebbe vil egentlig gerne sige nej tak til flere hjemme for os af. Okay, vi bliver lige i USA, fordi det er sådan noget, den har fyldt hele dagen i dag.